Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 12 af min Wolfsburg karriere, hvor der var altså en hel masse af jer, der skrev på en video i går, at I gerne ville se mere af det. Så her kommer det altså. Vi skal altså fortsætte, hvor vi slap sidst. Der var en del af jer, der havde skrevet på min video, at I ikke kunne huske, hvilke spillere jeg havde i klubben osv. Så tænkte jeg, vil lige hurtigt vise holdrapporten her hurtigt, så I kan se alle spillere, der er i min klub. Også dem, der er lånt ud her, så vi kan se. Jeg er altså Benaglio, Florenzi, Naldo, Dante, Schäfer, Gustavo, Rodriguez, Schürrle, Draxler, Poulsen, Fruse, Williams, Keita, Origi, Klose, Villavogui, Castiles, Jung, Buffal, Knoche, Grün, Ricardo Rodriguez, Viarinha, og så er også dem, vi har lånt ud her, altså Springer, Seguin, Asquez, Arnold, Azaoui, Stolze, og så til sidst, så var der, som vi har lånt ud til OB faktisk endda. Så yes, her kører vi altså. Der var en del af jer, der skrev, at vi skulle prøve at byde på Marcelo i sidste video, også nu, hvor vi måske kommer til at sælge Ricardo Rodriguez. Så tænkte jeg altså, at vi gør her, vi byder altså 24 millioner på ham. Og så ser vi altså, hvad Real Madrid siger til det. Her kan vi så se, at Ricardo Rodriguez altså officielt er blevet solgt til Roma for 39 millioner, hvilket vil sige, at vi får 32,5 millioner oveni, hvilket altså er fantastisk. Her skal vi så ind i første kamp i denne episode her mod FC Köln. Vi kan se vores holdopstilling der selvfølgelig. Og så kører vi altså ellers bare her. Først, det er altså os, der får den første chance her. De prøver at sparke bolden op, vi lægger højt pres på. Kruse vinder den der til Keita. Keita med skud udefra, men den er altså ikke helt farlig, og de får altså clearet bolden. Faktisk vildt nok, at en målmand ikke engang holder den der. Så er der også, der fortsætter presset her. Vi har så Jørgensbak, lægger den ud på kanten af feltet der. Vi får altså, ja, det er lidt mærkelig boldbehandling fra Kruse der, men nevertheless, vi kommer altså til en chance at Schürrle, men slet ikke nok, knald på den bold der, den sidder altså lige i favnen på målmanden. Så er der altså halvleg, og jeg tænkte, vi skulle have et par udskiftninger her. Vi sætter altså Origi op foran i stedet for Kruse, og så Williams ud på højre kanten der i stedet for Viarinha. Så er der også igen, der kører kontra nu her. Keita med en perfekt bold i dybden op til Schürrle. Han er helt alene, en mod en mod målmanden. Han skal altså score på den der, men får slet ikke nok ud af den. Og så bliver den altså blokeret ud til et hjørnespark i stedet for. Hjørnesparket tager vi hurtigt, kort, ind til Buffal. Buffal prøver at lægge den ind over der, kommer ikke rigtig nogen ind over. De kan altså køre kontra her, men vi vinder heldigvis bolden der lige på kanten af fældet, ligger den videre til Origi, der fyrer raketten afsted der. Men altså igen en fantastisk redning af deres målmand. Så er det deres tur til at komme op og få en chance her. De spiller sig faktisk rigtig godt igennem, da der er ikke offside på Risse der i dybden. Han prøver at lægge den ind over, men Dante får altså clearet bolden, og så kan vi altså køre kontra. Her er det Origi, der sætter hele forsvaret af, kommer altså igennem og er igen en mod en mod målmand her, ligesom Schürrle var lige før. Her er Origi, kommer til skuddet, men rammer altså stolten på mirakuløs vis, og jeg ved ikke, hvordan vi ikke har formået at score endnu at this point. Her er det så Schürrle, der fortsætter igen. Vi skal selvfølgelig have været sejren her mod Köln, det skal vi jo kunne vinde. Vi får så et hjørnespark her, Schürrle, der vinder det der. Og igen tager vi det altså kort, hurtigt her. Til Keita. Keita finder Schürrle på kanten af feltet. Schürrle dribler ind i banen, prøver at skyde med venstrebenet, men den bliver så blokeret. Samler bolden op igen og sparker altså den der ind med højrebenet. 86-20 minutter er det faktisk, at Schürrle scorer til 1-0 for os. Fantastisk mål, eller ikke rigtig fantastisk mål faktisk. Lidt heldigt, at vi får bolden igen der, men det var altså fuldt fortjent, at vi fik scoret det mål. Vi ser den lige langsom gengivelse også. Schürrle her bliver først blokeret, og så får han altså i anden omgang, og der misser han selvfølgelig ikke. Og 1-0 til os, bliver kampen altså også. Vi kan se målmanden med bolden her. Han sparker bare bolden op. Vi får lige, clearet bolden på, ja, jeg ved ikke, hvad det er for en clearing, det egentlig var det der, men altså, nevertheless, vi vinder 1-0. Fortsat 1-0 sejr over Kølner. Vi burde have vundet større, de havde slet ikke nogen som helst chancer. Vi havde altså en del chancer, også det der skud på stolpen og så videre. Men sådan er det. Vi kan altså se, vores fans der også, medrejsende fans, er altså glade for sejren. Så ja, nu fortsætter vi altså til. Sidste dag i transfervinduet her, og Real Madrid har altså accepteret vores 24 millioner bud på Marcelo der, så vi prøver at fyre en kontrakt afsted til ham der. Først med 150.000 i løn, selvom han gerne ville have haft 170.000. Vi kan se, det gider han selvfølgelig ikke at gå med til, så vi tænker, okay, vi byder 170.000 i stedet for som løn, og så ser vi, hvad han siger til det. Her kan vi så se, Marcelo accepterer altså vores kontrakttilbud her, og den går vi selvfølgelig ind og accepterer med det samme. Så er Schürrle altså skrevet under med der, og jeg ved ikke, om I har lagt mærke til også, at der stod faktisk, at vi havde accepteret et bud, Valencia og Alcázar accepteret et bud for os der. Men nu hvor vi har signet Marcelo, så har vi desværre ikke nok penge til at signe Alcázar der, selvom jeg rigtig gerne ville have haft ham på holdet, en rigtig god ung angriber der, så vi bliver altså nødt til at afslå tilbuddet, og så skal vi altså i stedet for ud og finde en lidt billigere angriber. Så vi starter så med at søge på både Bertrand Traoré og Mbaye Niang der, og så ser vi, hvad de siger til det.
hvad Chelsea og AC Milan vil have for dem der. AC Milan siger så, at de vil have 6 millioner for Niang. Så det vi altså prøver i stedet for, det er, at vi går ind og prøver at byde på ham, som en, altså prøver at låne ham, og så byder vi altså 6 millioner som købsklausul. Og det samme gør vi altså også med, Traoré der. De vil altså have 9 millioner for ham, Chelsea. Vi prøver igen byde på ham, lånbud der, og så 9 millioner som købsklausulen. Vi kan se, både AC Milan og Chelsea, de siger altså, at de vil overveje tilbuddet, og så vil de vende tilbage senere, så det er selvfølgelig bare i orden. Og der vender de altså tilbage en time efter, og de accepterer altså vores tilbud der. Men desværre, så kunne jeg altså kun signe en af dem, og jeg var så lidt i tvivl om, hvem det skulle være. Men efter jeg havde tænkt mig om i rigtig, rigtig lang tid, så kom jeg altså frem til, at det skulle altså blive Bertrand Traoré. Så desværre signer jeg altså ikke Mbaye-Niang, men vi signer altså Traoré der. Så en rigtig fin signing for os. Så tænkte jeg lige, den sidste handel, vi vil lave inden transfervinduet lukker, det er altså at få fat i en CB her. Så byder altså på tre forskellige der. Først Dragovic, så Fabian Schär der også, og så til sidst Shores Okora. Danske Shores Okora, som altså åbenbart er flyttet til Leicester i den her karrieremål her. Og vi kan altså se, de vil have 19 millioner for ham her. Feyenoord, så vi byder altså 10 millioner og Tim Klose. Her har vi så Hoffenheim, de vil have 19,5 millioner, og igen, vi byder 10 millioner og Tim Klose. Og så er der også sidst, Leicester vil altså have 15,5 millioner for Jorst og Kåre, så vi gør altså selvfølgelig, som vi har gjort de andre gange også, byder 8 millioner og Tim Klose for ham. Og så ser vi, hvad der sker. Jeg kan så se, alle tre accepterede vores transfertilbud der, men igen så måtte jeg altså ud og tænke, okay, hvem vil jeg signe af de her tre spillere? Og det endte altså med at blive Fabian Schär der. Så de to andre, altså Dragovic og Jorst og Kåre, ender vi ikke med at byde videre på. I stedet så byder vi altså en kontrakt til Fabian Schär, og vi kan se der, han accepterer altså vores kontrakt. Det vil sige, vi får altså en tredje handel i hus her på sidste transfervindue dag der. Og så slutter transfervinduet altså også. Tre signings, hvor vi altså lige til sidst, som vi hurtigt går over her, hvor vi kigger ind på holdet. Først Bertrand Traoré, en ny angriber der. Så Fabian Schär. Og til sidst Marcelo der. Så altså tre rigtig, rigtig, rigtig fine signings, vi får lavet os der. Og så skal vi altså ind i sidste kamp mod Schalke 04 i denne episode her. Vi kan se vores hold der. Vi prøver altså noget nyt med en 4-3-3 kontrolleret formation. Og så har vi altså vores nye signing Marcelo op på venstrebakken der, eller nede på venstrebakken der. Og vores to andre nye signings, Schär og Traoré er altså med på bænken også. Det er altså Schalke, der får første chance der, men ikke noget farligt. Den kan han stille og roligt gribe, vores målmand Benaglio der. Så er det også, der får en chance her. Buffal spiller den ud til Draxler. Draxler videre ud på kanten til Williams. Williams ligger den der ind over, og Schürrle får faktisk rigtig, rigtig godt en rigtig god chance der for at hætte den på mål, men han får altså slet ikke ordentligt træf på den. Og i halvlejen, så beslutter vi altså for, at vi skal skifte tre nye spillere ind. Kruse, Rodriguez og Williams skifter vi altså ind der og prøver at få lidt flere offensive kræfter ind og ser, hvad vi kan gøre ved det. Men det er altså Schalke, der får første chance i anden halvleg. Rigtig fint skud, I får sat ind der, men selvfølgelig, som altid, Benaglio er på plads derinde. Vi kører direkte kontra faktisk lige efter, han kaster bolden op der. Det er altså Traoré, der er helt alene med målet, man kan score i sin debutkamp, og på mirakuløst vis, så får han altså ikke sat det der ind. Færmand med en rigtig, rigtig, rigtig god redning for Schalke, rigtig vigtig redning for Schalke der også. Så er det Schalke, der kører kontra her. De sætter altså De Santo op. De Santo med et langt træk sætter altså knokker fuldstændig af. Lægger den over til Hundeler, og de scorer sig til 1-0. Rigtig, rigtig ærgerlig mål, vi lukker ind. Vi ser en langsom gengivelse her også. Knokke kan slet ikke følge med De Santo der. Og vi har altså ikke rigtig nogen, Dante kan altså ikke ordentligt dække Hundeler op der. Og han scorer altså til 1-0. Men vi giver selvfølgelig ikke op, som vi aldrig gør. Lige efter vi faktisk har givet bolden op, så lægger vi altså et højt pres på Schalke der. Det er Rodriguez, som vi lige har skiftet ind. Der vinder bolden op på deres banehalvdel der, lægger den der ind til Kruse, som vi også lige har skiftet ind, og vi udligner altså til 1-1 der. Så både Traoré, som vi lige skiftede ind, han fik altså skud på mål i anden halvleg, og så også Rodriguez, som vi lige skiftede ind, får en assist, og Kruse, som vi lige skiftede ind, får et mål. Så alle tre, som vi lige skiftede ind, har altså haft en okay chance her for at gøre en forskel i anden halvleg, og det gør Kruse og Rodriguez altså definitivt der. Og kampen ender altså 1-1. Okay resultat, vi havde begge to nogle okay chancer, men aldrig noget, der blev rigtig farligt, og kampen slutter som sagt 1-1. Så et fint resultat, og vi kan altså se her, i næste episode skal vi altså møde Schalke igen, den her gang i kvartfinalen i den tyske pokal, så det bliver altså rigtig, rigtig spændende at se, hvad vi kan gøre med det. Men over det, så er det altså rigtig andet at sige, at tusind tak fordi I er med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I er med. Og vi ses.